Hej alle sammen, KVTS her, og jeg er tilbage med noget mere Minecraft inden fra Matrix-serveren sammen med Seabot. Hej. Hej. Hvor er vi henne lige nu? I mit hjem. Og hvor er det henne? I et mesobiome. Så det må kun betyde én ting, og det er, at vi er startet på en frisk igen i 1.7.2. Så vi har alle de dejlige, nye, fede features i form af et Mesa Biome, og Sebert han bor sjovt nok her, eftersom det er hans hjem, og jeg bor lidt længere den vej, så vi bor sådan små 500 blok fra hinanden. Så det er, det er ikke det store, og vi bor også forholdsvis tæt på spawner, det var rimelig ondt af mig bare at lukke derude. Men vi har lidt planer for i dag, og som I kan se, står der en nether portal der, og den kunne meget vel komme i spil i den her episode. vi har også samlet lidt ressourcer. Jeg har nogle bookshelves, 15 styks. Det kan jo kun betyde én ting. Vi har samlet 45 bøger, og så lavet dem til bookshelves. Og så har jeg en bog her, som du godt må få, fordi du får æren af at lave noget til os, som vi kan bruge i Nether. Eller grunden til, at vi vælger at sætte vores enchanting set op i Nether, er fordi, at vi bor forholdsvis tæt på hinanden, så vi vælger at dele det i første omgang, så vi får lidt flere ressourcer, og det vælger vi så også at sætte op i Nether. Så lad os tage til Nether. Ja, ja. Og som I nok har spottet, så kører jeg på stentools, og det er simpelthen fordi, at jeg ikke rigtig har fået nogen ressourcer. Der er et kæmpe fortress lige her. Yes, det er fantastisk. Ja. Men vi skal op i toppen af Nether, fordi at det der var Nether Hub. Højst ja, sandsynligt. Så lad os mine den her Nether portal her. Yes, det er kun dig, der kan det. Ja, det er sandt. Jeg står bare her og ser godt ud i mellemtiden. Måske bare bygger den der vej op. Jeg har en stak ladders. Yes, fantastisk. Okay, så skal man måske også bruge dem. Hvis man holder tab inde, så kan man se, at Seber er død en enkelt gang, og jeg er død to gange. Hvor den der ghast? Yes. Og lige der. Så. Vi har tænkt os at dele lidt ressourcer, nu når vi bor på sted på landet, så det har vi tænkt os at benytte netter til. Det der netter, det er jo er 8 gange så småt. Det er sådan, ja, sådan meget centralt. Ja, så for eksempel, altså vi har snakket om at lave en kofarm og sådan noget der, altså bare have netter og en træfarm. Fordi vi bor i et mesebiome, så der dirt og træ og sådan noget, det er der ikke så meget af igen. Og lidt af hvert, sådan dele lidt farmene. Yeah. For at spare selv tiden. Og så har vi også snakket om en del projekter omkring spawnområdet, men det kommer vi til at sætte ind på et andet tidspunkt. Som I kan glæde jer til. Det er sandt. Ej, hvor jeg hedder Hark Obsidian. Hvorfor? Nå, jeg har kun 6. Jeg begynder bare at grave yderligere op. Yes. Ja, det er super dejligt med det, sådan en opstart og kun have stone tools, ikke? Jo. Grunden til, at vi bygger os op i toppen, det er fordi, så det er meget nemmere at bygge gange, og så slipper vi for alle de gærste, så sådan noget. Vi kan bare grave os egen gange, og være i fred. Og det er så også det lageret for serverhoppen, der er ikke sat nu, men det også kommer også til at være det, vi kommer til at specificere i dag. Ja, vi sætter standarden. Sætter standarden, yes. Og så er der kommet en ny spiller, han hedder Minecraft.dk. Det er Yosha Gaming, hvis nogen skal være i tvivl. Ny Matrixer. Det er sandt. Så det var altså meget dejligt. Åh, jeg har allerede 10 obsidian. Jeg gider ikke mine mere. Obsidian er det dejlige at mine. Nej, det er så kedeligt. Nej, jeg synes det er dejligt. Du er også mærkelig. Ja. Yeah. Jeg miner da gerne en stack. Bare for sjov. Det gør du vel. Jeg håber ikke, jeg bliver skudt ned. Wow, det havde jeg slet ikke tænkt over. Jeg ordner lige det her, før du går op. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg har ikke set noget. Lad os sige, du holder dig lidt på afstand. Skal jeg ikke mine det der koldebjerg ned?
Nej, det er lige meget. Den beskytter stien. Du har lige minet den, har du? Nej, nej. Jeg har jo været at ryge ned. Ah, okay. Ja. Har nogle visse spørgsmål. Hvad lærer var det, vi byggede på sidst? Det var det 113? Jo. Vi er ved at være deroppe af. Ja, jeg tænker jeg bare, at vi... Ja, så er vi ved... 120, bedrock. Det er net. Nå, okay. Det, okay. Bedrock, vi skal lige lidt længere ned. Ja, så lad os sige 114. Ja, lad os det. Der. Så skal jeg også til at ud og finde en masse obsidian, så jeg kan sætte en portal op til mig selv. Så det ikke kun er dig, der nyder godt af enchanting til. Ja, skal du bare... Men du skal jo... Du er jo som bekendt i level 30. Ja, det er jeg. Så vi kan jo enchant og håbe på fortune. Så håber jeg, at jeg kan låne lige til at mine noget diamond, jeg har fundet. Yes. Jeg tror lige, at jeg laver sådan en altså, pickaxe, der hvor står waste. Altså, jeg har sådan mindst stone tools, men jeg har fundet diamonds, men jeg har ikke rigtig fundet sådan særlig meget iron. Kun lige nok til et sæt armor og en pickaxe. Ja, jeg har også nogle diamond overslæggende nede i, som der også bare venter på at blive fortunet. Ja, sådan er det jo. Men jeg tænker, at vi måske kan følge vores tema fra vores baser med Hardened Clay måske. Vi har i hvert fald en masse af det. Ja, det er i hvert fald lidt at farme. Det er det. Nå, det ligger lige der hul til. Ja. Så stiller du portalen et sted? Helt centralt. Hvilken vej mod spawn? Ja, det er ikke lige meget. Jo, det er det vel. Altså, jeg vil skyde på, når den går nedad i begge retninger, så er det mod spawn. Så der er det mod spawn, den her vej. Så derovre, hvis du placerer den herover, så er det fint. Så skal vi lige grave det her rum en større her. Ja, jeg var i level 30, men så fik jeg en... Wow, lava. Pas på. Jeg var i level 30, men så faldt jeg ned, fordi jeg havde lavet sådan et safe drop, som ikke var særlig safe. Og det blev jeg sådan lidt ned over. Men, wow, hvorfor lærer jeg mit flint en stille spawn? Mener du det? Nå, så må vi tage på Fortress. Jagt for... Nej, åh, undskyld, det var der flint, det var der flint. Åh, jeg troede lige... Det troede jeg også, jeg... Må jeg tænde? Jeg er ikke forældre. Fordi at så får jeg den der to the nether eller sådan noget. Så vi tænder den bare igen, så. Nå. Eller jeg ved ikke, om man får det, når man er i nether og tænder. Nej, det er, når du går igennem den. Det kan jeg huske. Nej, fordi jeg fik ikke achievement, da jeg gik igennem. Nå, så prøver du at tænde og så til at gå igennem. Ja, jeg fik den først, da jeg gik igennem. Ja, det kan også godt være, at man skal stå på den anden side og så gå igennem. Ja. Det vil give mest mening, fordi den hedder We Need To Go Deeper, ikke? Men, jo, ja. Ja, jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Jeg får den en anden dag. Jeg kan ikke sige noget. Sådan der. Men vi glemte at stille enchanting table der. Tilbage igen. Nå. Er bag her, eller? Ja. Yeah. Nu er det bare lige en ting, vi ikke har. Nå, nej, det mener det var... Nu tænker jeg højt, ikke? Mm. Ja, yes. Det var et fancy bookshelf design, så skal nok sætte en German table, sådan der passer ind. Ja, okay, så vil du så sætte botanen på her, hvor der hopper nu her, din botan her. Ja, hvor den nu passer ind. Ja. Jeg skal bare lige have fundet ud af, hvor jeg placerer de sidste dage i går. Okay, det var meget mærkeligt. jeg skal lige herind bagved. Kan du bekræfte, at den går op til level 30 nu? Det gør den. Gør den, ja. Klar, jeg trykker. Jeg kan ikke se det, men ja. Ja. Fortune 3. Løg. Sådan en lava. Nå, så må jeg jo bare mine mine forbandede diamonds selv. Yes.
vi skal vel også have udforsket det der net, og får det, så tænker jeg også, vi gør sammen, når det ligger lige sådan også. Det kunne overvejes. I stedet for, der en, der bare tager det hele. Nej, nej, nej. Jeg tænker, jeg lige smutter over og miner lidt diamonds for en pickaxe eller et eller andet lækkert. Du croucher stadig på min skærm. Det gør jeg ikke, i den grad ikke. Ej, det er godt. Men det gør du på min skærm, det er så fucked up, du løber og croucher samtidig. Der er nogen, der kan, ikke? Hvem kan? Kova kan. Det er noget dumt, men det er sandt. Wow, Kova kan ikke en skid. Det her røde sand, ikke? Det er altså ikke særlig rødt. Det er sådan mere orange. Har du overhovedet nogensinde været over i min base? Nej, jeg kunne se den over for skolen, ja. Ja, okay. Der er en zombie. Heldig den. Heldig den? Det ved jeg ikke. Fair nok, fair nok. Nej, hvad siger du, du løber? Jeg kan da godt slå det fra. Ved at crouch igen, tror jeg. Måske. Vejen op, den er ikke sådan... Nej, den er ikke særlig... Konfrontabel. Nej, den er ikke sådan rigtig... Den er ikke sådan eksisterende. Ved ikke, jeg finder noget vej nu. Ja, ja. Bevares. Jeg har også til parkour og sådan noget. Ja, ja. Parkour. Pas på creeperen. Wow, der er skeletter. Eller zombie. Nej, hvad fanden siger jeg. Spiders. Wow, du er da lidt irriterende. Er der ikke? Jamen, det er der. Der er en creeper. Wow. Jeg sad fast i døren. Nå, nu er jeg tilbage i mit hus. Igen. Åh, det er så fedt. Jeg sad fast i døren. Godt, jeg fik det på record. Wow, den der, det var da irriterende træls. Velkommen til Hvis det ikke klarer sig det hele, dog. Nogen kan jo. Wow. Hvad nu? Yeah! Nå. Hvad nu, siger du? Åh, det var fedt. Hvor er din mine henne? Den er sådan rimelig meget over på den anden side. Jeg er sådan en type, der holder tingene separat, ikke? Jo. Nå. Har du noget obsidian nede? Der er noget, tror jeg. Der er noget lava i hvert fald. Jeg tør ikke bruge din vandting. Nå, den er sikker. Siger jeg, dør sikkert. Nej, ikke. Han døde tidligere i den, nemlig. Ellers der. Se, der er noget diamant. Jeg vil gerne mine dem. Jeg miner dem selv. Jeg har dem. Men der er ikke noget obsidian her? Jo, der er lava. Jamen har du en vandspand? Der er ikke sådan rigtig lava, der er sådan obsidian. Hvis du går herhen og fortsætter. Wow. Men jeg har også en spand. Jeg er ikke sikker, når du står i vejen. Jeg har også en spand. Nej. Men jeg har ikke nogen torches. Det er ikke brug for. Nej, det ved jeg godt. Nu kan den her pickaxe blive brune. Jeg tænker også, at vi også lige hurtigt sætte din netop tale op, måske. Ja. Åh, diamond. Så vil du også lige få den der achievement der. Det er sandt, det kan jeg. Men så skal vi bruge 20 obsidian. Hvorfor? Fordi vi også skal sætte den op i nether. Nå, men det gør bare mig en din jo. Det kan du ikke, for der kommer ikke nogen i nether. Fordi den linker op til den, du har. Ja, den binder sig. Ja, selvfølgelig. Jo, ja. Jeg har allerede mig en 10. Det går rimelig stærkt nu, når jeg får sådan 10 IV. Jo. Yes. Hvad er der ting på? Det ved jeg ikke, men jeg har et bud. Mad. Prøv lige at kaste der, en diamond til mig. Achievement, diamonds to you. For jeg ansøger, hvis jeg kaster den tilbage til dig. Øv. Det er kun os, der er på. Jeg troede, Obi også var på. Nu skulle jeg tvivl, så Obi det er Josh, ja. Og hvis nogen er i tvivl, så er Joshua Åby. Ja, der er godt nok meget tvivl. Jeg har 20... Yes, så lad os da gå op din...
forpulet hanløve. Nej, jeg ved ikke. Det blev hurtigt akavet. Hvorfor slår du mig? Det gør det heller ikke. Hvorfor skyder du mig? Det gør jeg heller ikke. Jo, med din bag. Der minder til på nu. Nå, okay. Til luften. Ja. Yeah. På stigen. Wow, jeg er død 3 gange. Det er jeg fandme... Din skulder. Det er en dårlig dag for Koa Gaming. Så er der sådan nogle skeletons med pumpkin smoke, fordi det her... Jeg var ude at fiske, og så fandt jeg den her Power IV, eller Power 4 hedder det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger IV, det har jeg aldrig nogensinde gjort i mit liv. Den der er lidt en der. Det er altså nice, der kan være flere enchants på en bog nu. Det er rigtigt. Jeg skal virkelig enchante mange bøger. Det er også en XP farm. Ja. Nå, jeg har en idé til, hvor min portal skal stå, hvis der. En buff spawner. Lige der? Ja, det passer ind. Hvis du bare får et obsidian og flint med stil, så er der ikke noget, der fucker op med achievement. Forhåbentlig ikke. Så imens han står op, så kan man lige se, at det er dejligt achievement, jeg har. Jeg er sådan her nice og den. Jeg tænker, vi lige skriver koordinaterne ned. Sådan, så vi kan dividere dem med 8, og så kan vi gå ned og så finde den eksakte koordinat og stille den op på. Exactly. We need to go deeper. Yeah. Okay, så skal vi lige finde en lommeregner frem. Jeg ved ikke, hvad der er sket nu. Okay, så gør vi sådan her. 2, 8, 7, 7, divideret med 8, det er 359. Hvor er 359? 359, den er den her vej, så jeg skal igennem din portal. Nej, hvor er den dum. Hvis du skulle være tvivl, så er det sådan en intern prank, fordi en kone har skrevet til det, han havde fået en beacon. Nå, 250 skal jeg herover, og så skal jeg på 259 den anden, eller sådan noget, sagde jeg. Eller, hvad sagde jeg overhovedet? Jeg finder ud af det igen. Men 250 den her vej. Du har en efficiency 4. Det er sandt. Men det er spild. Nej, det er spild. Ja, jeg vil bare bruge den. Jeg kan ikke bruge den anyway. Jeg har kassen til dig. Okay. Use it. Use it. Ej, for de der gas, de larmer. Er der hvem og svar, de larmer, ja. Hvad er det, hakker i her? Jeg ved ikke. Hvad er det, jeg ved ikke? Okay, jeg skal lige finde den anden. Det var... Jeg ser ikke det, du kunne. Åh, hemmelig rum. Der. Wow, Mathias, du klarer det ikke særlig godt der. Gjorde det vel ikke. Okay, 359, så skal sådan rimelig meget den her vej. 30 blocks. Så er det ikke lige ved siden af hinanden, men det er sådan forholdsvis tæt på hinanden, ikke? Så du... Jamen, vi udgraver det bare senere. Så ja, jeg laver det lækkert og sådan noget. Så ser det pænere ud. Og lidt bedre gang. Ingen tvivl om det. Altså det er nok med det rum her, vi har lavet her, som jeg står heroppe nu. Det rum, vi står og lavet lige nu med bookshelves, det ændrer vi jo nok. Og så laver vi sådan mit rum med min hotel og hans. Wow, we were. I stedet for. Det der lava, ikke? I sådan random... Det er sådan lidt... Ikke så meget mig. Ikke der? Er vi ved at reach noget her? Ja, 3 blok mere. Det er fint. De der ghasts, de er sådan rimelig meget ikke lige mig. De larmer sådan rimelig meget lige dig. Så. Jeg håber, det virker det. Det gjorde det vel. Ja, ja. Ja. Vil du have den pickaxe tilbage, Hov? Jo, tak. Jeg tror, jeg vil enchant den fishing rod.
Med 6 levels. Wow, jeg var i level 30. Jeg fandt der, jeg har sådan er du level 30? Nej, jeg var i level 30. No. Før jeg døde, sådan 7 gange. Sådan før min dag blev ødelagt. Som man siger. Østforkøje. Må jeg godt spise en pufferfish? Nej. Jo. Det er du klar over, hvor svært jeg har været at finde? Det er ikke så særligt svært at finde. Nej. Det jeg nok kommer til at fortryde allermest, det er, at der er så filens langt til min netterportal. Men samtidig så kan man nok ikke høre den så meget, så det er vel okay. Ja. Jeg vil ikke så meget, jeg skal benytte den i starten. Hvor mange levels har du? 6. Hvad vil du helst have? Lock of the Sea eller Løge? Lock of the Sea, ikke? Det er det, der giver skade i hvert fald. Unbreaking it! Nå, kan man forstå det? Ja. Okay. Så det var vel egentlig okay, tænker jeg. Jeg er sådan lidt ligeglad. Og nu hopper vi jo bare rundt, så jeg tror vi tager af den her gang. Og så næste gang, så har vi nok lige fået bygget nogle netter her med noget bedre connection. Min portal er muligt at rykke, for den står lidt akad i forhold til Kobras lige nu. Ja, vi rykker nok lidt rundt og sådan lidt. Rykker en charming table. Mm. Og bookshelfen nok også. Men det her, det kan man jo kalde en lille introduktion til den nye sæson af Matrix. Yes. Og den her episode bød jo også på en død, desværre. Så jeg sidder fast i de her døre. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan ikke gå igennem døre. Du kan prøve at se det, når, den kommer ud. Nice. Jeg kan ikke. Ja. Tak fordi I så med. Matrix takker af. Matroserne. Matrixerne takker af. Ej, Kova og Sibert takker af. Det var hyggeligt. Ej. Hej.